Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg får min nye hest hjem i morgen, så ja, jeg nakker til det aften lige nu. Det er mørkt, og jeg skal til at i seng lige nu, så ja. Jeg er meget spændt på i morgen, og jeg håber, at min hest er sød og vender sig til stedet. Så ja, vi ses egentlig bare i morgen. Så ja. Nu vil jeg gå i seng. Nu er det morgen, og nu skal jeg til ud og hente min nye hest, så ja, kom med. Jeg er meget spændt på i dag, og jeg håber virkelig, at han falder til ro, og han lærer mine andre heste at kende. Sådan. Nu har jeg lige sat traileren på, så ja, så er han klar. Og nu vil jeg egentlig bare gå ind i bilen. Er vi klar til at køre? Jeg glæder mig så meget. Jeg er mega spændt, og samtidig er jeg sådan nervøs. Ja, han bor i, eller deres ejer og Briar, som hesten hedder, de bor egentlig ret tæt på os, så vi skal egentlig ikke køre særlig langt. Ja. Det er lige herhen ved stien. Og det er en mega hyggelig gård, hvor de bor henne. Så ja. Og ejerne er mega søde, så ja. De bor lige herinde, så nu skal vi køre så hurtigt, fordi der er folde med hesten. Så ja. Jeg var lige hen ved den her bil. Sådan. Så, nu er vi her. Vi er herhenne. Så ja. Så, er det dig, der skal købe den her hest, Briar? Ja, det er det. Skal jeg bare læse ham? Skal vi ikke starte med at hente ham ind fra fonden først og strile ham? Jo, det synes jeg virkelig, det er en god idé. Lad os gøre det. Må jeg kigge på, at du læser ham? Og så kan jeg give dig gode tips og tricks. Ja da, selvfølgelig. Det må du da meget gerne. Skal vi hente ham? Ja. Ja, det synes jeg helt klart, vi skal gøre. Kom. Må du meget gerne? Okay. Skal jeg prøve at gøre det selv, eller kan du stå i stallen, så du er klar til at tage imod ham, hvis jeg nu ikke kan stoppe ham? Ja, selvfølgelig. Jeg skal nok bare gå derned nu. Okay. Okay, så hun sagde, at der løber hendes hund. Hun sagde, at han er på den her fald, og ja, det er han så også. Ja. Og han så var stille. Hej, Briar. Så har du fået en grin på. Kom.
jeg aftalte egentlig bare lige, at jeg går bare selv ned i traileren i stedet for, fordi hun skulle hjem. Hun skulle nemlig til møde, så ja. Vi ses egentlig bare lige, når jeg er ved traileren. Han er egentlig bare inde i den. Jeg er klar til at køre. Klar til at køre, så ja. Jeg tror, det er GPS for. Jeg var lige her ved siden. Kom ud. Ui.